ser du fint. Ja, det kan jeg ikke rigtig se. Det kan ikke se. Nej, der findes på Instagram. Så skal du kigge på den udholden, så er der altid serien på. Jeg kan godt. Du kan ikke bare skyde over, og så starte at arbejde dig ned. Jamen, det gør jeg også. Så spiller jeg altid der. Are you ready? Ja, men det er jo sådan, Stand by! der er det. Der driller. You're finished. Good. And show to the 50. Come on down. Stand up. Please. And holster. Range is clear. Your time. 2950. 2950.